og skal smage lidt vin fra Cruz-Hermitage. Og Cruz-Hermitage er jo en af de appellationer i Rhône, som laver både hvid og rødvin. Mm-hmm. Så vi skal starte med hvidvin. Det lyder dejligt, og den er jo fra... Jamen nu er vi jo oppe i, vi har både været på Fladmark, og vi har været på Skrant. Og den her er altså fra Skranten. Så det er den, der skal bruge lidt kræfter på. Ja, og så kan man sige, at i forhold til at lave hvidvin er det en god idé, at druerne bliver kølet lidt af, de der vinde, som kommer. Og man vil gerne bibeholde syren i hvidvin. Og det kan være lidt svært i så varmt klima her, så man kan tage sådan nogle forholdsregler. Så derfor vil man typisk beplante skråninger, hvor der er vind ned igennem dalen, ja, med hvide druer. For at sørge for at få dem så afkølet som muligt, mens der nede på dalbunden typisk godt kan være lidt varme. De druesorter, der benyttes her, det er jo Marsanne og Rosanne, som er to grønne druer, som man benytter meget nu dagen. Hvis man er lidt hvis man ikke er så meget til de her meget sure hvidvin, så kan de her hvide Rhône-vin faktisk være ret gode. Jeg tænker, gedeost har vi været inde over os, og hvidvin er bedst sammen med gedeost, og man laver sindssygt meget gedeost i det her område. Ja. Er det her en vin, der vil være god til gedeost? Det kunne man sagtens. Ja, helt sikkert. Det kan håndtere det. Hvor med det der sker det der med rødvin ind i munden, ligesom det er sådan skilleragtigt, når man har gedeost og rødvin. Ja, det kan godt blive lidt metallisk. Så, og det er jo igen det sjove ved de her regioner, det er jo selvfølgelig meget, apropos det er jo, at de ting og sager, de producerer i området, har det som regel også godt sammen med vinen, ikke? Jo.